I dag der skal jeg prøve noget sindssygt vildt. Og den er kommet til at slikke i såret, så jeg hjælper med at rense såret. Hej, jeg hedder Carla, jeg er 11 år gammel. I dag går en stor drøm op i opfyldelse, fordi jeg skal prøve at arbejde på dyreværnet en hel dag. Hvad er dit drømmearbejde? Skriv ned i kommentaren. Lige om lidt der skal jeg møde Bonnie, som arbejder ved dyreværnet. Jeg er selv rigtig vild med dyr, og jeg drømmer selv om at arbejde ved dyreværnet, når jeg bliver stor. Så det er virkelig fedt, at jeg får lov til at være med. Det fedeste det bliver at se, hvordan det hele fungerer, og så møde en hel masse dyr. Mit yndlingsdyr det er hunden, så jeg håber, at jeg kommer til at se en hel masse til hunden i dag. Lige inden jeg møder Bonnie, så kan jeg mærke, at jeg har mange sommerfugle i maven, og jeg er meget, meget spændt. Hej. Hej, Carla. Hej. Hej. Vi er glade for, at du var med i dag. Ja, jeg er også glad for, at jeg var. Det er jo godt. Vi skal en tur til Tønder i dag med den mobile dyreklinik. Ja. Det første, vi skal i dag, det er, at vi skal ud og køre med Frunseklinikken, som er en mobil dyreklinik. Frunseklinikken, det er en klinik, som kører rundt og hjælper folk, der ikke har så mange penge, som skal sige dyr til dyrlæge. Det fedeste, jeg kunne ske i dag, det er, at der kommer nogen ind på Frunseklinikken, som vi kan hjælpe. Så, jeg har lige en t-shirt til dig, så er du en del af gruppen her. Ja. Ja. Jeg drømmer om at arbejde ved dyreværnet, fordi at jeg selv er rigtig glad for dyr, og jeg synes, det er fedt at redde dyr og snakke med en masse mennesker. Jeg har drømt om at arbejde ved dyreværnet, siden min far han begyndte at snakke med dyreværnet, og det har nok været i 2. klasse, og nu går jeg i 5. klasse. Det værste, der kunne ske i dag, det er nok, at hvis der er et eller andet dyr, der tisser på mig eller sådan noget, det kunne være lidt irriterende. Så skal vi have trappen ud. Men det er jo så herinde, vi tilser udsatte borgers kæledyr. Jeg brænder virkelig bare selv for at hjælpe dyr, så det er meget fedt, at jeg kan få lov til at være hos dyreværnet en hel dag. Jeg hjælper for eksempel med at spørge, hvad menneskerne hedder og hvad dyrene hedder. Og hvad hedder din kat? Så må du gerne tage den ene kat med ind. Han er lidt tung i kassen. Jeg har selv et dyr derhjemme. Det er min kat. Den hedder Tia. Han er sådan en tilløberkat, som kom til os. Han var meget, meget tynd. Og så tog vi ham til os. Og han var ikke øremærket eller chippet, og vi var også til dyrlægen med ham, og han sagde, at vi bare kunne beholde ham. Vil du veje ham, Karen? Det vil jeg gerne. Mm-hmm. Så tager du ham bare. Sød, han ja, han er så sød. Og sætter du ham bare ned på vægten dernede. Fem lige ud. Så tager du ham bare igen op på bordet. Så fint. Vi hjælper for eksempel med at klippe deres negle, rense ører, give ormepiller, loppekur og alt muligt. Hey. Nå, hun er den der på. Hvor fint. Hun er blevet opereret for et par uger siden, og den er kommet til at slikke i såret, så jeg hjælper med at rense såret. Det er næsten, om den godt kan forstå, hvornår det er for at hjælpe. Jo, og hun klarer det så fint. Lige nu der har jeg det virkelig, virkelig godt, og jeg er rigtig glad. Det er faktisk meget sjovere, end jeg havde forventet. Hej, hej. Og så kører vi ud på internatet i Kolding. Mm. Da jeg ser hunde på internettet, så tænker jeg, at de ser virkelig, virkelig søde ud, at de er virkelig nuttede. Jeg har ikke rigtig selv nogen hund derhjemme, fordi at, vi har et for lille hus, så vi har ikke plads til en hund, og vi vil gerne have, at vores hund skal have det godt. Jeg skal over til kattene. Ja. Vil du gå ind og tage? Der var noget lort inde i kattebanken. Det kan jeg da godt. Jamen, jeg er vant til at gøre det her, fordi min kat, han kan også godt lide at gå på toilettet. Det tror jeg, alle katte gør. Hvis man gerne vil adoptere et dyr her ved dyreværn, så kommer man ud og besøger dyrene og lægger en ansøgning. Og så vælger vi en familie ud fra, hvad der passer bedst til dyret. Er det ikke svært ikke, at blive de sådan forelskede i dyrene? Jo. Jeg har også adopteret en ved dyreværn. Og det var en kat, jeg selv havde hentet ude, hvor den havde det helt forfærdeligt. Og så skulle jeg lige have den med hjem i pleje, og så skulle den ikke videre. Tak for hjælpen i dag, Carla. Ja, det var der var lige lidt til dig og katten derhjemme. Ha' det godt. Ja. Yeah. Hej. Hej. Efter i dag, der drømmer jeg endnu mere om at arbejde hos dyreværnet. Hvis du vil se mere udtrækket, så kig lige herover.